Hej, jeg hedder Anja Prins. Jeg vil fortælle dig om vores Nice Feeling koncept. Det handler om at få positive følelser. Måden vi gør det på er, at du hver måned modtager en e-mail, hvor der i e-mailen er noget introduktionstekst og en video, der hjælper dig til at modtage en masse nye positive følelser. Temaet vil variere fra gang til gang, så der vil hele tiden blive bygget nye temaer op i din krop, dine celler og din underbevidsthed. Hvorfor er det lige, at det er så vigtigt for dig og for os alle sammen at opbygge positive følelser? Videnskaben har bevist, at for at have cellebalance, cellekerne her, er det vigtigt for os at have positive overbevisninger og følelser. Når det så er sagt, så handler det jo egentlig om at have et rigtig godt helbred og have det dejligt hver dag. Men hvordan er det lige, det hænger sammen? Forestil dig sådan en cellekerne her, så sidder der noget, vi kalder receptorer. Det er sådan nogle fangearme. På de her fangearme, der knytter der sig følelser. Og nogle følelser er jo røde, det er de negative. Og så er der de gode følelser, de grønne følelser, de positive følelser. Og det som videnskaben har bevist faktisk, det er, at vi arver over 50% af vores mors overbevisninger og følelser allerede i fostertilstanden. Og det er jo både på godt og på ondt. Det vil sige, at vi alle sammen bærer noget i rygsækken. Vi bærer også noget fra fars side, der var ikke statistik på endnu. Og når man så tænker generationer tilbage, hvad har min mor så arvet fra min mormor, og min mormor arvet fra min oldemor osv., og selvfølgelig det samme på fars side, så er det ikke så let, vi render rundt med i rygsækken. Det vi kan gøre med et relativt simpelt produkt, nemlig det her Nice Feeling, det er, at du hver måned bygger op med flere og flere positive følelser. Og det vil sige, at når du kigger på hele dit følelseslandskab over tid, så vil du få en masse ekstra grønne følelser, en masse ekstra grønne positive følelser, og så vil de negative røde følelser, som du bærer, selvfølgelig de vil fylde mindre i din hverdag. Så jo flere positive følelser, din underbevidst har at vælge imellem, desto mindre vil de røde fylde i din hverdag. Og det er det, der er hele ideen med konceptet Nice Feeling. Det er også udviklet til dig, som har lidt for travlt til hverdagen, men som godt vil gøre noget godt for dig selv. Hvis du ønsker alligevel at gøre noget for dig selv, men du har ikke så meget tid. Fordi Nice Feeling-konceptet er jo på den måde, at du modtager den her e-mail, og så kan du sætte dig ned og modtage de her positive følelser, når du har tid og ro i dit program. Så vi glæder os rigtig meget til at hjælpe dig med at give dig en masse positive følelser. Måden du kan gøre det på, det er, at du kan tilvælge den generelle Nice Feeling-konceptet, som indeholder alt lige fra selvværd og selvtillid til job, karriere, økonomi, jantelov, men også at leve uden svigt osv. Masser af ting. Vi har også en meget specifik en, som handler om sygdomme. For det er sådan på vores personlige sessioner, at når vi rammer ind i nogle sygdomme og arbejder med dem, så er der forskellige rigtig gode positive følelser, der knytter sig til enhver sygdom, eller bør knytte sig til dem, der har sygdommen. Så den, der handler om sygdom, der vil du modtage forskellige positive følelsessæt, der relaterer sig til en specifik sygdom fra gang til gang. Det vil sige, at temaet varierer også fra gang til gang, så det er en ny sygdom. Så det kan være tarmkræft den ene gang, og så kan det være lidelser i kredsløbet den næste gang, osv. Man kan også gøre det, eller du kan gøre det, at du kan vælge et enkelt tema, som du ved, det er lige præcis det her, du har bøvl med. For eksempel, hvis man har lidt bøvl i parforholdet, så kunne det være relevant at vælge den pakke, der handler om, hvordan man kan få bedre balance i sit parforhold, hvordan man kan blive elsket af sin partner, osv. osv. Man kan også stykke en personlig pakke sammen, så den bliver skræddersyet lige præcis til dine behov, så du kan vælge lige præcis 5-10 videoer, som er relevant for dig. Og dem vil du så få med det samme, kan man sige, og ikke hver måned, men med det samme, så du får bygget noget på lynhurtigt. Det er relativt prisbilligt, så alle kan være med, og det er også meningen med det hele, at alle skal få muligheden for at få positive følelser. Så med det vil vi bare takke for, at vi får lov til at hjælpe dig med at få give dig en masse positive følelser, og vi håber, at du får en fed oplevelse. God fornøjelse. Tak for i dag.